Godmorgen og velkommen til. Det er længe siden vi har haft tid at lave en video. Vi har haft forrygende travlt, og det er jo bare skønt. Det kan vi jo kun glæde os over. Men nu er det blevet tid for at lave lidt igen. Og den her gang har jeg tænkt at snakke lidt om tørketålende planter, fordi der er mange, der spørger. De kommer og siger, at vi har et sted mod syd eller vest, ind under husgavlen, ind under udhængen, hvor der er rigtig tørt. Og det kan være svært at få noget til at gå. Så i dag har jeg fået et forslag til, hvad man kunne sætte sådan nogle steder. Jeg vil lige starte med at sige, at selvom de er tørketålende, så skal man huske at vande dem godt den første sommer. Ellers så går de til alligevel. Men når de har fået fat, så kan de klare sådan nogle tørre steder. Planter, der er vant til tørre steder i naturen, går typisk sådan rigtig solrige steder på stenede, sandede jorder. Og det er også ligesom det, de her planter kan lide. Så når først de har fat, så kan de klare sig for eksempel under udhængen, hvor der kan være rigtig tørt. Jeg har taget, vi kan starte med en af mine favoritter, katteurt. Desværre et lidt lille eksemplar, jeg har her, men en meget robust og blomsterrig plante. Klipper man blomsterne af den her, når den har blomstret første gang, så blomstrer den igen, og man kan få den til at blomstre hele sommeren. Det er en skøn plante. Så tager jeg en stedsegrøn med i en enebær. De fleste enebær tåler også tørre steder, bare de får godt med sol. Så er der en klassiker her, salvie. Også rigtig fint tørre steder. Og klipper du de visne blomster af den, så blomstrer den igen. Så er der gyvlen, som vi selv ser på heder og lignende steder ude i naturen. Der har en med her, den kan også lide et tørt sted. Så har jeg valmue, papaver. Også en dejlig stavl, som kan lide det tørre steder. Og på den her kan man også se det. Typisk for planter, der tåler tørre steder, så har de sådan lidt behåring på bladene, som beskytter dem mod tørren, så de bedre kan spare på vandet, spare på de dyre dråber. Derfor er mange tørketålende planter grålige, når man kigger på dem. Så er der en stokrose. Det er jo mange, der har fundet ud af, at den er tørketålende. Den står tit oppe af husmurene, hvor den så kan komme op med sin lange blomsterstand og se rigtig dekorativ ud. Så er der en god bunddækker her. Løvefod med sine grålige blade. Den er også rigtig sød. Dækker bunden godt. Den er god at lave en lang kant af, hvor man ikke vil luge ret meget. Så har jeg brudslør. En lidt åben, bred plante, men også fint sådan et sted. Og så kommer den, de fleste kender, lavendel. Kan også godt gro et tørt sted, når først den får fast. Skulle man have noget, der var lidt højere, så har jeg Nordens oliven med her. Nordens oliven kalder vi den, fordi den ligner et oliventræ, men den kan stå ude hele året. Den skal ikke ind om vinteren som en rigtig oliven. En skøn plante, som man også kan få opstammen på stammen, hvor den så hænger ned. Her er så valgt lige at vise jer et lille træ. Der er også græsser, der kan tåle tør jord. Jeg har taget lidt eksempler med her. Chasslerian bliver faktisk meget brugt, meget moderne at bruge den nu ved store restauranter og boligarealer og sådan noget. Vældig moderne med den. Denne her med de lidt brede tykke blade er også fint. Lucula er også fint et lidt tørt sted. Så er der blågræs. Kan også tåle lidt tør. Den er faktisk rigtig flot i en sort krukke. Det er nok den plante, vi har solgt flest af. En af mine medhjælpere Uday, han er helt vild med den. Han har nok den Danmark, der har solgt flest af dem. Så har vi denne her. De fleste kender den som marehalm. Selvfølgelig også tørketålende. Meget moderne at bruge den i en krukke også. Den tåler også noget tørke. Den er god, hvis man nu har et sommerhus, hvor man ikke kommer så tit. Så prøv om ikke den kunne klare den i krukken, hvis man skal have noget stående ved indgangen. Den her er en lidt mere bredbladet type, end den, man normalt planter ude ved stranden. Fælles for alt det, vi har vist her, er, at de skal stå i solrig sted. Men jeg har også nogle, der kan tåle skygge og tørke. Det er en af de meget få planter, der kan det. Benved her, meget robust, stedsegrøn, kan fås i flere udgaver. Den er rigtig god, og den er nem, og den kan klippes. Og den er grøn hele året, og man kan klippe den lige som vil, lave figurer af den og kanter, og lade bare bruge den til at dække bunden af. Og her var en gul variant også. Meget, meget nem og robust plante. Sådan. Det var, hvad jeg havde vist jer for i dag. Skulle I have nogle idéer til, hvad vi skulle lave en video om en anden gang, så prøv at
og skriv det på vores hjemmeside, så kan det være, at chefen han lige kigger på det og giver mig et præg, hvis der er noget, I gerne vil vide. Og ellers så dufter det dejligt herude. Jeg går ude mellem, som I kan se, alle vores citrustræer. Det dufter skønt sådan en morgenstund her. En fantastisk duft, der er herude. Det var alt for i dag. Tak.